Yes. Klokken er 9. Jeg vil følge som flyvning der klokken 9. Strømmen er rød her. Jeg vil lige stille der kameraet, lige stoppe det andet der. Så jeg stopper videoen her, så det er så folk der følger med det der. Jeg stopper lige her træs. Start med at oplade kameraet. Yes, det er en flyvning, tilfældig flyvning fra Kastrup Lufthavn ned til Tyrkiet. Antalya, jeg kan ikke udtale det. Hedder Antalya, det er sådan en badeby nede ved Middelhavet, Tyrkiet. Pegasus Airline, det kan mig ikke særlig godt, men det er hvad jeg har. Jeg har skrevet, hvad der er på noget. Behøver ikke at følge det der. Det er bare for sjov skyld. Jeg ligger og kigger på det. Men jeg bliver nødt til at gå i gang med at uploade det andet. Nu skal jeg lave mapper og sådan noget. Så. Jeg vil ikke sidde og råbe til mit kamera. Jeg har også min dør åben og sådan noget. Det heller, jeg kan snart ikke snakke mere. Thank you.
Der var en masse sjove marker der. Bitte små marker der. Så det er meget vigtigt der, fordi det er godt nok blevet delt ud mange gange. På sådan nogle små marker der. Det er ikke meget, man kan dyrke der. Så jeg kan ikke, skal ikke sidde og ud i ryggen. Jeg kan ikke sidde og råbe til mit kamera. Jeg sidder lige der. Jeg skal uploade alle de mange, jeg har 7 videoer. Det er 350 gange, jeg skal sidde og klikke. Det er 50 gange hver video, jeg skal klikke. Så det er 350 gange, jeg skal sidde og klikke nu. Og det har jeg gjort flere millioner gange, så jeg er også ved at blive gammel. Træt, og jeg har det varmt og sådan noget, så jeg vil ikke sidde og råbe til mit kamera. Og der er varmt, og jeg har en lang måned, og jeg har alle de der problemer med min økonomi og vægt og alle mulige ting. Så jeg bare gerne have lov til at bare ligge og kigge på det, hvis jeg synes det er sjovt. Jeg skal sidde resten af mit liv i min lejlighed, så et eller andet skal jeg jo lave det på sådan nogle åndssvage markerne. De siger, at det er godt, det er lov til at... Jeg er nødt til lige at uploade det der. Thank you.
Jeg er ved at tømme, kontoskort. Det er godt drille mig, fordi jeg har haft det der 10.000 vis af gange ind og ud. Den der laser. Den der var så defekt. Det kan jeg ikke finde ud af, hvilken en der virker.